Hej så, og velkommen til. Vi skal snakke lidt om aborfiskeri, og det her det bliver den første af 3 videoer, hvor jeg vil komme ind på nogle lidt mere specielle måder at fiske arbor på. Jeg har igennem de sidste par år gået målrettet efter at fiske nogle rigtig store arbor, og i den forbindelse der har jeg stiftet bekendtskab med nogle lidt specielle måder at fiske arbor på, som de fleste ikke kender. De fleste kender jo arborfiskeriet, men de fleste kender også arborfiskeriet som et super simpelt fiskeri med eksempelvis en klassisk spinner, eller en jig, eller en regnorm. Men i de her 3 videoer, der skal vi altså komme ind på 3 forskellige måder, man kan fiske arbor på, som er lidt mere avanceret og lidt mere specielle, som virkelig kan være uhyggeligt effektivt til de store arbor. Det her, det bliver den første video. Den skal handle om noget, der hedder et Carolina rig. Og et Carolina rig er et forfang eller et rig, som består af et stykke fluorcarbon, hvor der er noget vægt på i form af et tungstens bullet head. Så er der en glasperle eller en plastikperle. Så er der noget, der stopper det her. Og det kan ligesom arbejde frit på linen på den øverste del af forfanget. På den nederste del af forfanget har vi et stykke fluorocarbon mere, og for enden har vi det, der hedder en offset krog, som vi kommer ind på lidt senere, og en softbait, en jig eller en creature bait, eller hvad man nu engang vil kalde den. Men sådan et klassisk gummidyr er den ene eller den anden slags. Vi skal snakke lidt om, hvordan man fisker det, vi skal snakke lidt om, hvordan man laver det, og til sidst så vil jeg tage ud og fange en stor arbor, og vise jer, hvordan man fanger en stor arbor, sådan lidt som det her. Så lad os bare komme i gang. Til at lave et Carolina rig, der skal vi først og fremmest bruge en fluorocarbon. Jeg bruger den tykkelse, der hedder 0,28 mm. Udover fluorocarbon, så skal vi bruge nogle små svivler. Der bruger jeg sådan en som den her, en owner i størrelse 18. Så skal vi bruge nogle gummistop, helt klassiske gummistop. De ser sådan her ud. Og så skal vi bruge vægten til Carolina rigget, og det ser sådan her ud. Det er et tungstens bullet head. De kommer i rigtig mange forskellige slags og forskellige vægte osv. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den her fra Vestin, blandt andet fordi at den har sådan et indbygget teflonrør, altså en teflon tube, som gør at den ikke slider så meget på forfangslinen. De kommer i mange forskellige vægte, men det er helt klart den her vægt på 10,5 gram, som jeg bruger allermest. Så skal vi bruge en offset krog. Offset-krogen skal være den rigtige størrelse, og det skal være den størrelse, der passer til størrelsen på den avl, man nu engang vælger, altså den softbait eller creature bait, man vælger. Så skal vi bruge en glasperle eller en plastikperle. Jeg kan godt lide at bruge glasperler, fordi jeg synes, det giver en bedre lyd. Den her glasperle, den er 6 mm. Man kan også bruge en 5 mm, men 6 mm den passer rigtig godt til størrelsen på de her bullet heads her. Og så skal vi bruge en saks. Og så er vi sådan set ved at være der. Så er det bare at gå i krig. Så lad os lave Carolina rig. Vi starter med at tage ca. 20-30 cm fluorocarbon af forfanget her. Så klipper vi en gang her. Og så har vi et stykke fluorocarbon på 20-30 cm. Så tager vi en svivl. Den her svivl den skal sidde i den ene ende af det her fluorocarbon. Så vi tager lige en svivl ud her. Bum. Og den binder vi altså i den ene ende af den her fluorocarbon her. Når vi har bundet svivlen i den ene ende af fluorocarbon her, så tager vi et gummistop. Gummistoppet det trækker vi ned over knuden ved den her svivl her. Det gør man, fordi at det her tungstens bullet head og den her glasperle, der kører på her, det rammer den her knude rigtig mange gange i løbet af en fiskedag. Og hvis ikke man har det her på, så gør man simpelthen knuden på røs, og så knækker den til sidst, eller den går op. Og det kan også ske, mens man har fisk på, og det er noget rigtig møg. Så derfor så har vi en svivl, og vi har en gummistop foran svivlen her. Den kan man lige med lidt kræfter trække ned omkring knuden her. Når vi så har gjort det, så skal vi bruge vores tungstens bullet head.
Det ser sådan her ud. Og det skal altså med den smalle ende op imod den første svivl. Så stikker vi fluorocarbon igennem her. Og ned til den første svivl her. Så tager vi vores glasperle og sætter den nede under bulletheaden. Så ser det sådan her ud. På den anden side af glasperlen, der skal være et gummistop mere. Det skal fungere som stop for den næste svivl, så det skal vi huske at have på nu, inden vi binder den næste svivl på. Så ser det sådan her ud. Og i den anden ende af tjavsen her, der sætter vi lige en svivl mere på. Så kom der altså også en svivl i den anden ende af det her stykke fluorocarbon. Så det vil sige, nu har vi cirka 20-30 cm fluorocarbon, hvor at der i hver ende sidder et gummistop og en svivl. Imellem den her gummistop og en svivl, der har vi altså vores bullet head, og vi har en glasperle, og det ser sådan her ud. Det er den første del af forfanget, og det skal kunne køre frit sådan her. Når så er vi færdige med den første del af forfanget her, så skal vi have lavet den sidste del af forfanget. Her der er det lidt et temperamentsspørgsmål, hvor meget man bruger. Man kan bruge imellem 70-80 cm og 1,5 meter. Det er også lidt et spørgsmål om, hvor sky fisken er. Jeg har oplevet, at hvis fiskeriet er meget, meget svært, så kan det være en fordel at bruge rigtig, rigtig lange forfang. Men hvis fisken er i hugget, så har længden på forfanget altså ikke det store at sige. I det her tilfælde, der har jeg taget cirka 1 meters penge af. Og den her meters penge her, den binder vi altså i det, som skal være bunden af det forfang her. Det vil sige, den svivl, som er tættest på glasperlen. Der skal bindes cirka 1 meter fluorocarbon i den svivl. Når vi så har bundet anden og sidste del af vores forfang på det her Carolina rig, så mangler vi sådan set kun én ting for, at det er komplet. Og der skal vi ned i enden af det her lange stykke fluorocarbon, vi lige bandt i bunden. Der skal vi nemlig have monteret en offset krog. Og den ser sådan her ud. Den monterer jeg med en knude, som hedder en Rapala-knude eller en Rapala-knot. Det kan måske være en lille smule svært at se her på videoen, hvad jeg gør. Men ellers så indsætter jeg lige et billede her af en Rapala-knot. Og ellers så er det kun et par få søgninger på Google væk. Det er en super fed knude til blandt andet den her type fiskeri. Så har vi altså fået bundet den her offset-krog på med en Rapala-knot. Og en Rapala-knot, det er faktisk en lykke, som man kan se her. Krogen er ligesom bundet og låst inde i den her lykke, hvor at den kan arbejde frit. Og den her knude her, den giver altså en enormt livlig gang til avlen, og den gør, at avlen kan bevæge sig meget mere frit og meget mere livligt, i stedet for hvis man bandt knuden direkte på krogskaftet, så vil den ligesom være meget låst. Men fordi at krogen den hænger inde i den her lykke her, så giver det altså sådan en enormt vrikkende og livlig gang til det her gummidyr, som skal hænge på den her krog. Så det er den knude, jeg vælger at bruge til mine offset-kroge her i bunden af mit Carolina rig. Så mangler vi sådan set kun at finde en softbait eller en creature bait, som vi skal fiske med på det her Carolina rig. Der findes helt enormt mange forskellige softbaits og creature baits, som man kan fiske med på sådan en Carolina rig her. Fælles for mange af de her avn til et Carolina rig, det er, at de ligesom har sådan en... vi kan lige finde det her. Skal vi se en gang. De har i ryggen, det her det er forresten en Vistine Ringcrawl i den farve, der hedder Watermelon Red. En af mine absolutte favoritter. De har i ryggen sådan en slidse her. Og i den slidse, der kan man ligesom gemme krogen. Og det er her offset-krogen, den kommer ind i billedet. Fordi at en offset-krog, det er nemlig det, man kalder en weedless-krog. Og weedless, det betyder, at den ligesom er grødefri eller skidtfri. Og det er det, der er det super, super fede ved en offset-krog.
Når man monterer et gummidyr på sådan en offset krog her, så gør man det ved, at man stikker et hul i toppen her, og ud igennem her. Trækker det op over den kant, der sidder heroppe på skaftet af krogen. Og så skal spidsen ligesom ud igennem her ved slidsen, hvor den kommer til at ligge. Så den kommer ud der. Og så ser det sådan her ud. Det fede ved det her, det er, at man kan feste igennem stort set hvad som helst. Du kan feste igennem tang og grøde og alt det her. Og alt det her tang og grøde og så videre, det vil glide henover her. Det vil glide henover. Men i det sekund, at fisken den tager fat her, så presser den krogen fri og kroger sig på spidsen her. Og det er det, sådan en offset krog her, den kan. Noget af det, som er super fedt ved sådan en Carolina rig, som det vi lige har lavet her, det er, at man får muligheden for at præsentere sin avl på en helt anderledes måde, end man normalt har mulighed for. Man kan feste det her rig igennem grøde og igennem snask og alt muligt, men man kan også feste enormt langsomt hen over bunden. Og fordi at man har vægten placeret på den øverste del af forfanget, så gør det altså, at man får en helt enormt livlig og svævende gang på selve avlen, altså selve en softbait her, fordi at vægten ikke sidder i den her softbait. Der findes rigtig mange måder at lave Carolina rig på. Der findes rigtig mange måder at fiske Carolina rig på. Det her, det er den måde, som jeg laver det på, og som jeg har allerbedst erfaring med. Noget af det, som også er super fedt ved Carolina rig, det er, at fordi man har den her glasperle og det her tungstenshoved, så laver det altså noget lyd. Og den her lyd, den kan være med til at tiltrække arboren. Lidt ligesom raskekugler i en wobbler eksempelvis. Man kan fiske sådan en Carolina rig på helt vildt mange forskellige måder. Man kan sagtens fiske helt monoton, hvor man spænder stille og roligt ind, og så vil den hoppe hen over bunden. Så laver man en spændstop en gang imellem og fortsætter indspændingen. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide at gøre, når jeg fisker et Carolina rig, især hvis jeg fisker med krabseimitationer som ring crawl eller som free crawl, så kan jeg rigtig godt lide at fiske dem i sådan nogle i sådan nogle ryg, hvor jeg ligesom giver et ryg i stangen, fordi at når en krabs bevæger sig ude i naturen, så bevæger den sig også på den måde. Det vil altså gøre, at den ligesom laver et ryg og hopper hen over bunden, og så daler den stille og roligt langsomt igen, hvor jeg laver et langt spændstop. Så jeg ligesom fisker den i de her ryg. Lidt ligesom når man fisker en jig eksempelvis. I forhold til stænger, der er rigtig mange forskellige stænger, man kan bruge til at fiske et Carolina rig. Man kan i princippet bruge hvilken som helst spændestang fra 7 til 9 fod i en forholdsvis lav kastevægt. Men der findes altså nogle stænger, som er lavet specifikt til det her fiskeri. Det hedder TSC-stænger, og det står for Texas Carolina rig. Min absolutte favorit TSC-stang, det er den her Westin V6 TSC Finesse. Det er en 7,6 fod i en kastevægt, der hedder 5-15 gram. Og lige når man mærker de her TSC-stænger første gang, så kan de altså virke enormt kraftige, og de har rigtig, rigtig meget ryggrad. Men det skal man altså ikke lade sig narre af, fordi at de er helt vildt følsomme, og de er super, super sjove at fiske med. De er lavet specifikt til det her fiskeri, og hvis man nørder det her fiskeri, så er det et must at have sådan en stang her. Man behøver det ikke, men det optimerer i hvert fald ens fiskeri med de her Carolina rig en hel del, og man har følingen meget bedre med det, hvis man fisker med en stang, der også er lavet til det. Men i princippet kan man bruge hvilken som helst spændestang i lav kastevægt fra 7 til 9 fod. Så tror jeg kun, vi mangler én ting, og det er at tage ud og fange en rigtig stor arbor på det her Carolina rig, som vi lige har lavet.
Ja, den er god, den er god. Ja, den er god. Ja, den er meget bedre. Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne have net. Den ligger oppe i tasken. Den ligger oppe i tasken. Den er hugget helt ind foran. Skynd dig, bro. Ja, den er pæn. Den er rigtig pæn. Den er over 40, den her, bro. Den er over 40, den her. Ja, den er fin. Der var den kraftedeme. Tag under, ned i vandet, ned i vandet, ned i vandet. Ja tak, mand! Yes! Fuck, den er lækker. Yes, mand! Fuck, hvor Lars. Yes, mand! Den hugger helt ind foran. Flot fisk. Ja tak. Den er fucking vild. Den er halvanden kilo plus. Tror du ikke? Åh ja. Den er fest. Hvad tror du? 1,6, 1,7? Større? Over halvandet. Ja, jeg fik sgu lige en rigtig god en. Rigtig god fisk her. Ja. Rigtig god fisk. Se nu, at få den mål og varer. Jamen, det var bare lige til videoen her. Så Vil du ude i solen? ring crawl. Ude i solen. Super fisk. Centimeter. Centimeter og 1,8 kilo. Sindssygt fisk. Og får sin føde igen. Det var altså alt, hvad det kunne blive til i den her omgang. En super flot fisk på 1820 gram og 47 cm, som vi lige har givet friheden igen. Den fangede jeg altså på det her Carolina rig, som vi lige har lavet. Og der brugte jeg en V3 TSC-stang. Det er altså en lidt billigere udgave af de her TSC-stænger i en prisklasse, hvor alle de kan være med. Hvis du kunne tænke dig at følge med i flere af de her Arbor-videoer fremover, så husk at gå ind og abonnere på kanalen. Vi ses!